min musikalske rejse, den startede helt tilbage fra, jeg sådan var helt lille. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske, hvor gammel jeg var. Det har bare altid været en del af mit liv. I form af mine forældre. De sang rigtig meget, da jeg var barn. Og sang for os, mine søstre og mig. Det er sådan det, jeg husker allertydeligst, som er min første sådan start på musikken. Og så fordi, at jeg voksede op i sådan frikirkemiljøet, hvor der er rigtig meget musik jo. Hvor min far var præst. Så vi var jo altid med rundt til alle de arrangementer. Og hørte gospel og ja, lovsang, salmer. Og det blev jeg, altså, så det kom ligesom bare ind med modermælken på den måde. Men altså ja, indtil jeg var 13, så stoppede mine forældre med at komme i frikirkemiljøet, så havde de fået nok. Men altså musikken blev så ligesom ved med at være noget, der var vigtigt for mig. Og jeg sang også, jeg tror første gang jeg optrådte, det var da jeg var 8 år gammel, kan jeg huske, hvor at jeg, altså til en gudstjeneste, og ligesom fandt ud af, at det her er helt sikkert noget, jeg skal meget mere. Her føler jeg mig meget tryg og hjemme, og der er en naturlighed i det at stå på en scene og synge. Så det gjorde jeg helt vildt meget, helt fra jeg var lille og blev ældre. Men så skete der noget, da jeg var i puberteten, sådan lige i starten, omkring 12-13 års alderen, så begyndte jeg at lave noget teater. Jeg var med i en forestilling, og så havde jeg sådan pakket mig selv om, at jeg skal ikke være sanger. Jeg skal være skuespiller. Og jeg var sådan, det skal jeg bare. Og jeg var meget sådan, jeg kan ikke være begge dele, jeg skal vælge. Fordi ellers, hvis man vælger noget halvt, altså man skal vælge noget helt. Så jeg gik virkelig sådan hårdnakket efter, at jeg skal være skuespiller. Og det gjorde jeg mange år. Jeg sang stadig ved siden af, sådan lidt, men jeg turde ikke altså lade det fylde for meget, fordi at nu var det ligesom skuespillet, der var det vigtigste, og jeg turde simpelthen ikke lade musikken fylde, fordi jeg vidste, det ville forstyrre mig. Jeg sagde allerede rigtig meget teater på alle mulige måder, og gået på nogle skoler og sådan noget. Men så, da jeg var midt 20, tror jeg, så fik jeg simpelthen nok, altså det blev for hårdt. Skuespillerbranchen, den er simpelthen så hård. Ikke fordi musikbranchen ikke også er hård, den er også rigtig hård. Men den er hård på en anden måde. Så, jeg ved ikke, så fik jeg sådan en åbenbaring igen, om at jeg skulle slippe den der skuespillerdrøm, og så tage fat i musikken igen, sådan for alvor. Og så, altså det skal så også siges, at min søster, min storesøster, som hedder Rebecca Thornbæk, hun er også musiker. Og jeg er også en del af hendes band, der synger. Så der har jeg altså også sunget lidt som backing. Men så fandt jeg ud af der med 20'erne, at jeg blev nødt til at slippe det her skuespil, og så lave min egen musik. Jeg synes altid, jeg har stået sådan lidt. Jeg tror, jeg fandt ud af, at jeg brugte for at være front og lave min egen kunst, i stedet for andres. Og altså formidle mit, noget der kun er mit. Så ja, for nogle år siden, så begyndte jeg på det. Og det har så bare været helt, det helt rigtige for mig, kan jeg mærke. Altså det har været en helt naturlig overgang. Og jeg elsker stadig skuespil, og det er stadig en del af mig og mig som kunstner. Altså jeg synes ikke, at man kan adskille skuespilleren og sangeren. Altså de er begge to afhængige af hinanden, i hvert fald for mig. Altså jeg bruger også mine skuespillere, når jeg er på scenen. Som jeg bruger mine sanger. Altså, så jeg føler, jeg er blevet en stærkere formidler af musik og en tekst ved at have arbejdet med teateret. Så på den måde så har den rejse, selvom den altså, var virkelig tog mig langt væk fra det, jeg jo har fundet ud af mit kald, altså, så har den alligevel givet mig så meget med, så jeg synes, jeg er blevet en bedre sanger og en bedre formidler af musik. Altså, der er ikke nogen konkret musikere eller altså idoler, jeg sådan har dyrket til at finde ud af at finde min måde at gøre det. Altså jeg er inspireret af rigtig mange. Altså jeg er vokset op med at høre alt slags musik.
der er ikke noget sådan bestemt kunstner, som mine forældre ligesom har trukket ned over os. Det har bare været alt, altså. Og det er jeg virkelig glad for, fordi det har også gjort, at jeg selv har kunne finde ud af, hvad jeg kan godt lide, og hvad kan jeg ikke lide. Altså, og jeg kan lide rigtig meget, og jeg kan godt lide at hive inspiration fra rigtig meget forskelligt. Også sådan genremæssigt, så jeg sidder ikke fast på noget bestemt. Men altså, selvfølgelig er der perioder, hvor der er noget, der tiltaler mig mere end andre. Og lige nu er jeg i sådan en lang periode, hvor jeg... Det er sådan meget perioder, jeg kan godt lide at kalde det faktisk. Lige nu har jeg sådan en lang Lana Del Rey-periode, hvor jeg virkelig elsker at dyrke hendes musik og hendes måde at performe og iscenesætte sig selv. Altså, hun har også virkelig en persona, som jeg rigtig godt, som jeg synes er rigtig spændende. Og hun går ikke på kompromis med sig selv. Det kan jeg godt lide. Og det er også noget af det, jeg lidt selv prøver at arbejde med, at få finde ind til en karakter, som er, altså mit kunstnernavn er Haab, og så Haab er jo også en, det er jo min musik, men det er også en karakter, der står på scenen og skal formidle min musik. Så på den måde, ja, så er jamen jeg har inspireret mange, rigtig mange, og laver min egen lille mix cocktail af det hele. Jeg havde en rigtig lang periode, hvor det var, altså, hvor jeg var rigtig glad for elektronisk. Jeg laver stadig lidt elektronisk, men det er ikke så elektronisk. Men min elektroniske periode, det var helt klart Robyn, der var min helt store idol. Altså. Og jeg er stadig mega fan af hende. Jeg synes, hun er super sej. Hun skriver sygt godt, synes jeg. Selvom det ikke er helt af det, jeg er, helt den lyd, jeg laver, så er der alligevel nogle elementer derfra, som jeg stadig godt kan finde, tror jeg, i min musik. Men jeg havde en meget lang Robyn-periode, det havde jeg. Og ja, hun har lige udgivet et nyt album, som jeg synes er mega fedt. Altså, det der gør, at jeg bliver meget inspireret af de her kvinder, jeg tror, det er fordi, at jeg synes, de er meget modige i deres musik. Altså, jeg synes, de har en... Jamen, de har den der kompromisløshed. Altså, de... og de, er meget, de virker meget selvstændige i deres valg. De virker ikke, som der er nogen andre, der styrer dem og bestemmer, hvordan de skal gøre det. Og det kan jeg godt lide. De er ikke så pleasende for omverdenen. Og det synes jeg er fedt. Det kunne jeg også godt tænke mig at lære noget af i min egen musik. At ture og være sådan, så kompromisløs. Og ja, at stole på sin egen intuition omkring det, man laver. Det, jeg håber, som at dem, der skal høre min musik, eller høre min musik, det, jeg håber at give videre. Altså, min historie er ekstremt personlig. Altså, min musik er jo mig. Det er jo min historie, men det er også alle andres historier. Altså, jeg repræsenterer en masse mennesker, og jeg håber, at det musik, jeg laver, kan være, altså, som så mange andre, det er vel at berøre og betage mennesker. Jeg vil gerne have, når folk ser mig, at de bliver betaget, det de står og hører. Og virkelig forstår universet og føler sig draget. Altså den måde, jeg er til stede, altså jeg tror, det er en tilstedevær i rummet, hvordan jeg er til stede med min musik og den kontakt, jeg skaber. Og så i min musik, så er det jo så, jeg tror egentlig ikke, det er så meget mine tekster faktisk, der er det vigtige. Jeg tror mere, det er det universet, lyduniverset. Så teksten ligger jo så også, altså det er jo også en vigtig del, men det er faktisk for mig, tror jeg ikke, altså historien ligger også i lyden. Og folk må tolke, som de vil, min historie. Altså, det må de berøre dem, som de nu har lyst. Bare de bliver berørt på en anden måde. Jeg tror bare, det er det, der er vigtigt. Jeg skal beskrive Haab på tre ord. Jeg kan godt lide ordet ærligt. Og nærværende. Man siger det jo. Og... ja, hvad er det sidste ord? Det er så svært, som spørgsmål er. Fordi der er så meget ærligt nærværende. Og... Ej, det ved jeg simpelthen ikke. Det ved jeg ikke. Kan vi lige tage den igen? Det kan vi sagtens. Men jeg skal lige tænke over det. Jeg skal lige finde ud af, jeg har nemlig fået sådan et spørgsmål før, men jeg kan simpelthen ikke huske, hvad jeg har svaret. Jeg kan huske jo.
Jo, jeg tror, jeg har den. Der har den. Okay. Hvis jeg skulle beskrive Haab med tre ord, så tror jeg, jeg ville sige, at det er ærligt, og det er nærværende, og så er det atmosfærisk.